Det vi gør, det er, at vi går ind, og vi skyder. Jeg lægger! Nej, det er ventrum. Nå, der er en. Åh, der er en! Side, side, side. Åh, Kevin fik ham. Nej, sgu da. Der kommer en op i vents. Frederik, han har ham i vents. CT, CT, CT. Du må også ikke peek, altså. I won't just sit back and let you get up. Han poked dem mod der. Høj, høj. Han skal den 19. De er på truck døde, drenge. Åh, nej, gulil! Buddy! Ind i connector. Han blev lidt til dart, for det shit. No one saw that, okay? Nej, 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 hvad skete der lige for Frederik der? Prøv lige at høre det her, drenge. Prøv lige at høre det her. Hallo? Hvad fuck var det, der var så fed at stille sig på min Tech 9? Det tror jeg ikke, du hørte dig. Jeg ved godt. Ah, okay, jeg skulle til at sige. Look, looking, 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 looking. Asse, tak. Holy shit, det tog lang tid. Jeg vil bare... Hvor er der så en høj? Det er mig, der er det. Hvis du, hvis du prikker igen, så skal du shoot, så skal du give mig blowjob, eller sådan tænker bare, fuck for satan. Husk, du har bomben der. Fuck, I tog mig mit! Det er altså lukket mig at skrive, det var. Au. Har det. Jeg ved det godt. Der er nogen på A. Det havde jeg også forventet. Det er med master call sted. Åh, åh, åh! Hej, smukke highway, hej, smukke highway. En er kort. En er kort. Åh, shit, ham der, han blev sikker. Åh, jeg lå. Der står en, forklift, fuck! Jeg føler, det her, det... Jeg resmukker. Jo, skud ikke tiden! Hej. Løp. Look, look. Nå, ja, okay. Høj kigger ind i den der røde container. Jeg hørte høj, og så skulle jeg lige til at kigge derop, så døde jeg. Ej, okay. Altså, det her, det er dig. Høj! Hvor? Nej, en fin Marie hørte. Hvad ramte jeg ham der? What? Jeg ramte... Det var meningen, vi skulle have plantet bumpen. Ja, det er en runde, Frederik. Nej, fordi de andre... Spille, Frederik. Det er meget okay. Du gjorde faktisk noget godt. Må jeg få en drop af en tyndtynd? Nå, tak, Frederik. Tak skal du have. Du er en rigtig tyndtynd. Kæve, han gider ikke at droppe. Nå, skal vi droppe? Nej, ikke nu. Ikke nu. Jeg har ikke mange penge. Har du noget? En highway. To vej. Så er der sgu af. Jeg tog faktisk kun. Er det en forklift? Jeg kunne se ham der. What? Jeg har skadet ham der. Jeg tænkte nok, han mistede liv. Så lavede jeg et sindssygt flick på ham. Holy shit. Look at him flick at the wrist. Som op. Hvad gør vi? Hvad gør vi? Og stopper ikke altid på flick. Altså, kan du ikke lige droppe mig en pistol? Bare blive stående. Blive stående i main. Oh. Tak. Jamen, hvis du ikke kan lide den, så skal du bare sige til. Det er meningen, når vi kaster smokes og sådan noget, at så man skal gå ind, fordi det er der, de ikke kan sige noget. Ja. Nej, der er en ægge. Det er Rasmus. Noget siger mig, de er af. Jeg har i hvert fald prøvet på A nu. Åh, undskyld. Er det tak for den 8, der? Ja, undskyld. Det var kastet på det. Åh, der er en midt. Han er det gode. Han er op høj. No. Nu er det, du skal hjælpe mig også. Så ikke flere. Ikke en skid. En mere i main. Ja, det er en A. Vi fik der 2 for 2. Ja, men det hjælper ikke. Ikke en skid på over halv liv. 77 i 8. Ja, så der er sådan. Sejt. Det er løgn. Rasmus? Eller han har 18 HP. Rally, hvorfor har du også købt en medie? Derfor! Hvor præcis den lyder nu. Du ramte ham der! Oh, Kevin! Hvad er der med at dø? Bare lad være med at dø, Ludi. Tag det stille og roligt. Ja. Det gør jeg også.